Hej alle sammen, det er Lisa, kærestetek, og jeg hedder Martin, og det er Nicoline. Jeg har nogle åndssvage spørgsmål. Du læs. Ja, hvor lang tid har jeg været sammen? Vi har været sammen i så mange timer i dag. 9, 6, omkring. Ej, vi har været kærester i lidt over en måned. Du skal ikke? Undskyld. Hvad er jeres livret? Jeg kan bare holde med. Ikke sådan andet. Jeg har ikke nogen. Nå. Hvordan blev I kærester? Det var en tid før, nu skal jeg til at fortælle. Der var en gang for en måned og 5 dage siden. Vi stod ude på en mark. Lige herude. Så var Martin så sød. Og skubbe mig op på et træ. Ja, men hvis du så ser det sidde i, at lige viskede den i øret, om vi skulle komme sammen, så er det sødt. Ja. Tak. Okay. Yndlingsmusik. Hoppet. Ja. Hvor kender I hinanden fra? Ja, det må jeg jo så ikke sige, så det må du høre. Okay, det gør vi gennem det, ja. Bedøm hinandens udseende fra 1 til 10, 3,2. Sig. Nu får jeg en 10 og 5 og 5. 10. Nævn 3 bedste ting ved hinanden. Vi hænger i finde 3 ting. Nej, jeg kan ikke nævne så få ting ved hende, der er gode. Kan jeg sige 3 ting? Det kan du ikke. Der er alt for mange gode ting med mig. Jeg kan ikke. Okay, skal jeg sige 3 ting? Okay. Din tøjstil. Din personlighed. Okay. Så er det smuk. Tak. Ja, så er du smuk. Har jeg været til læge, hvor lægen prøvede at kysse jeres fødder? Ja, har vi. Selvfølgelig har vi det. Helt sikkert. Det sker hver gang. Det er bare træls, det. Er I tit uvenner? Ja, det er lidt normalt. Det er mig, der ligger mig op til det meste. Okay, vil du være med i mit bedste klub? Det kunne godt tænkes. Ja. Hvis jeg nu vidste, hvem du var. Hvem var jeg til den sted om morgenen? Mig? Ham der. Seriøst? Ja. Okay. Hvad lavede I første gang jo sammen? Vi var nede i byen. Altså i Skanderborg. Ja, hun havde så fortalt sine forældre, at hun skulle sammen med nogle piger. Det skulle hun jo så ikke. Jeg mener, hun kalder mig en pige. Ja. Håber ikke. Okay. Hvornår har I fødselsdag? 2. oktober. 17. oktober. Yndlingskage. Jeg har ikke nogen ønske. Chokoladekage. Ingen smag. Jo. Bider jeg tit i hinandens fingre? Nej. Nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Nej. Det kan hun ikke lide. Au, slip. Au, tak. Yndlingsting ved hinanden. Nævn 3 ting. Har vi lige svaret. Det magter du ikke. Nej. Vi skulle rejse et sted, hvor skulle vi så rejse ind? Månen. Helt klart. For det koster kun 1 million. Det er sygt, mand. Hvem er stærkest? Det er jeg. Nej, det er jeg. Det tager vi bagefter. Nej. Hvem er I mest hos? Mig. Er det ikke dig? Jo, Martin. For jeg er sædest. Hun er til gengæld min slik. Justin Bieber. Hvad synes I om Justin Bieber? Fint nok. Han er fint nok. Næsten så lækker som mig. Tak. Hvor lang tid har I været sammen? Har vi sammen? Jo, det har jeg svaret på med. Hvem må rønne? Ej. Hvad synes I om mig? Emil Nielsen. Og vi har glemt at spørge, om når han spurgte, så synes jeg om mig. Ja. Hvad synes I om mig? Altså det er Emil Nielsen, der spørger om det. Vi synes, du er en sød fyr. Og du er en god ven. Og... Ja. Jeg kender dig ikke, du er virkelig sød. Man skriver med dig. Men får du stadig penge for at få dig ordentligt? Jeg skal bare lige vide svar lige. Hvad synes du om mig? Anne Bjergo. Du kender dig overhovedet ikke. Du kender dig heller ikke. Nej, men Anne hun er bare sød. Gad godt se et billede af dig med, det gad jeg godt. Vores musiksmag. Den har jeg taget. Det er pop. Ja. Pop rap. Hvad synes du om mig? Nicoline Brun. Kender dig ikke sådan. Det gør heller ikke. Skriver mig dig 1 gang, tror jeg. Gode stunder. Ja. Har I en bedste ven eller en bedste ven? Altså jeg har ikke en bedste ven. Altså sådan som en bedste ven. Jeg har sådan en slags bedste ven alligevel. Jeg er færdig. Han hedder Jakob Vesterlund. Okay. Jeg har flot. Okay. Jeg har en bedste ven, men ikke nogen bedste ven. For helvede.
Det tror jeg,